Jeg har været helt opmærksom på, at det her er jo det største sundhedskrise, der ramt Danmark. Og jeg står som direktør for sundhedsstyrelsen i en situation, som mange af mine forgængere aldrig har været i. Ja. Så jeg er godt klar over ansvaret og tyngden af beslutningerne. Mit store held var, at jeg havde siddet fem år i posten som direktør for sundhedsstyrelsen. Jeg havde prøvet ting før. Jeg havde erfaringen. Ikke kriser af det her omfang, men andre udfordringer. Både i forhold til håndtering i forhold til kompleksitet, fagligt, politisk, og også i forhold til det kommunikative. Mm. Så jeg havde ret meget øh, robusthed til at gå ind i det. Og så kan man så sige, det der med at træffe beslutninger, og træffe beslutninger under pres, det er også noget, jeg, jeg har været trænet i, i min tidligere karriere. Ja. Altså før jeg blev embedsmand, som jeg har været i snart ni år nu, der har jeg jo været øh, læge i 20 år. Mm. Øh, så, så den der, så det er gradvist, kan man sige, en ting, som, som gør, at jeg har fået den øh, robusthed. Ja. ja. Og så har jeg også det kæmpestore held, at jeg faktisk er blevet opdraget i øh, et sundhedsvæsen, som skiftede væk fra nulfejlskultur. Mm. Altså der var unge læger kom ud i sundhedsvæsenet, der snakkede vi ikke om fejl, og vi skammede os over dem. Det er forfærdeligt at lave fejl som læge, fordi det har jo konsekvenser for patienterne. Ja. Og du tager det meget ind, fordi der er jo ingen, der bliver læger for at gøre det skidt for folk. De bliver læger for at redde liv. Uh, så det var sådan en personificering, en personlig angst, man tog med hjem. Men det skiftede i mine unge år som læge, mm. hvor vi fandt ud af, at vi var nødt til at snakke om fejl. Vi var nødt til at få en lærende organisation mm. i stedet for en sanktionerende organisation. Mm. Uh, og særligt som fødselslæge havde vi faste audits, hvor vi gennemgik uh, komplicerede fødselsforløb osv. Og, og så, så det er en kultur, jeg tog med mig ind, uh, da jeg blev embedsmand. Ja. Så jeg ved, det der med at have haft ansvar for et, et enkelt liv. Ja. Uh, det har du kunnet spejle direkte op på, på, på samfundsniveau, når vi taler. Ja, jeg fik det. et chok, da jeg i 2011 kom ind i Centraladministrationen i Danmark. Det det, det det største, kultur, det største, der nogensinde er sket i mit faglige liv, det var skiftet fra læge til embedsmand. Mm. Det er der faktisk også en, der spørger til. Noget altså, i 2011? Ja, hvor, og jeg hvordan? fik et kulturchok. Ja. Jeg så nøjagtigt mange af de samme ting, som jeg selv havde set ud i sundhedsvæsenet, som vi har os væk fra. Byråkrati, nulfejlskulturer og øh, mangel på tværfaglighed. Det var vi faktisk blevet bedre til ud i sundhedsvæsenet. Mm. Det så jeg. At, at man ikke var blevet bedre til centraladministrationen. Ja. Så det har været en af de ting, jeg har haft sigte på, ja. øh, og særligt også i de fem år, jeg har været direktør, at vi har en åbenhed, en transparens, mm. forklarer vores mellemregninger ja. øh, i det, vi gør, og, og indrømmer fejl og lærer af dem. Der er en spørgsmål til kommunikationen, øh, og, og sådan noget teknisk. Altså, det har jo spillet en stor rolle, mm. øh, og man kan forstå, hvad du siger, øh, mm. og, man, og man tager det alvorligt og retter sig efter øh, dine, dine vurderinger. Hvordan, øh, hvordan arbejder I med det? Hvor stort et team har du? Bag der, har du overhovedet et, et team, og, og, og hvad er ligesom, mm. hvad er ligesom øh, fagligheden i det? Det, er bestemt, ja, det har vi tænkt meget strategisk over fra ja. dag et, så, ja. så det er noget, vi helt klart vidste, at vi skulle være meget stærke i vores kommunikation. Mm. Øh, og Jeg har et, et rigtig godt pres- og kommunikationsteam. Hvor stort er sådan lidt. Øh, jamen altså, da corona ramte os, der havde vi et presseteam på fire mennesker og et kommunikationsteam på fire mennesker, ja. sådan noget i den stil. Det er cirka blevet fordoblet under corona, ja. hvor vi så har trukket folk ind og folk, der har hjulpet os og sådan noget. Øh, og nu har vi også et, et team med sociale medier, som, som er relativt stort. Ja. Og det kommer vi nok til at nedjustere efter corona. Men det har helt klart været en satsning. Ja. Og det var det før corona, så der igen, der havde vi sat nogle point ind på kontoen. Mm. Da jeg blev direktør for Sundhedsstyrelsen for fem år siden, i 2015, der var det på et bagtæppe af, at Sundhedsstyrelsens omdømme var riset. Mm. Øh, der havde været nogle forskellige sager den hjerneskade psykiater, som der er nogen, der kan huske, og vi havde haft det med HPV-sagen og bristet tillid til børnevaccinationsprogrammet, som spillede tilbage til vores omdømme. Mm. Så, så det var faktisk min primære opgave, der blev direktør. Mm. Og så var der noget omorganisering og sådan noget. Det var sådan set at få reetableret vores omdømme. Og det kiggede vi meget strategisk på og fik det analyseret. Og der kunne jeg jo så se, at en befolkning som den danske ønsker sådan set at have en troværdig og stærk sundhedsmyndighed. Mm. Men, men man vil ikke have et monopol. Sådan har det måske været i tidligere tider. Så vi har aldrig jagtet monopolet. Der, der er mange forskellige stemmer, der snakker, og det er der også under det her. Og det skal vi navigere ind i, uden at tage monopolet. Men samtidig skal vi heller ikke undervurdere, hvor stærk et behov man har, for at der også står en, en øverste sundhedsfaglig myndighed. Så det var sådan set den rolle, jeg trådte ind i, ja. som jeg vidste, at, at jeg skulle udfylde sammen med mit team. Og jeg er rigtig glad for, at jeg havde erfaringen før. Ja. Altså, jeg du kunne, kunne godt ind i... Det kan man sige. Ja. Jeg kunne godt kommunikere, før ja. corona ramte. Ja. Og, og så blæser man den bare op. Så der har vi bare skruet en 20-30 gange op for volumen, kan du ja. sige.